Jeg står her med Camilla fra gruppe 3, og hvordan synes du, det går med jeres idéer indtil videre? Jeg synes, det er gået rigtig godt. Vi har haft en god uge, og folk har været meget samarbejdsvillige og taget meget fra opgaver. Ja. Er der nogle idéer, I blev nødt til at smide væk, fordi I ikke havde tid til det, eller er alt bare gået, som det skulle? Der var nogle idéer, som... altså, vi tænkte meget over det der med, om det var noget, alle de andre lavede os. Så nej, der har ikke rigtig været noget, vi synes, vi havde tid til. Vi er rigtig mange i vores gruppe. Er der noget, har I været ude og få noget feedback nogle forskellige steder fra, eller kom det bare inspiration, og fik I bare det ind med det samme? Vi har snakket med folk, vi kendte, der var gravide, for eksempel, eller som har været gravide. Så vi har sådan taget lidt af vores personlige relationer og brugt dem. Og i morgen, der skal I så fremføre ideen. Hvad har du af forventninger til i morgen? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror, det kommer til at gå meget godt. Tror du også, jeg har den bedste idé? Ja, det gør jeg. Held og lykke med i morgen.